dig med jer. Og velkommen til Mega Heracross Raid Day. Jeg har simpelthen endt ved at gemme mig inde i et lille skur, fordi at det er selvfølgelig vildt blæsvejr for 10. gang, da jeg skal ud og optage her på den her tid af året, her i starten af foråret. Men anyways, vi skal banke med Heracross, og den er utrolig nem at banke, fordi når Heracross den bliver mega udviklet, så er den ikke kun insekttype, så får den også en kaptype. Og de har en fælles svaghed til flyvetype Pokémon. Så jeg har taget 3 Rayquaza her i starten, der alle sammen har dobbelt flyveangreb, så de skader rigtig, rigtig meget imod Heracross. Hvis man vil være sådan super duper smart og være rigtig stærk imod Heracross, så vil du faktisk bruge din Moltres med noget Wing Attack og noget Sky Attack. Og jeg har også Moltres i gruppen. Moltres skader skal en lille smule mindre end Rayquaza, og jeg har nok Potions og Revives til at kunne køre min Rayquaza op imellem kampen. Så jeg tænker bare for hurtighedens skyld, så tager vi dem, der skader aller mest. Men jeg har altså en Moltres. Skal vi lige have den ind? Skal vi lige have den ind på kampen? Kan vi nå at få den ind hele tiden? Nej, vi nåede ikke at få den ind. I kan se, at jeg havde den samme. Jeg har en Moltres med i gruppen, som holder endnu længere tid. Fordi den er faktisk dobbelt resister, mener jeg. Ja, både insekt og altså enkelt resister kamptype. Ja, her Heracross til Raid Day. Den er blevet udgivet som mega. Det er en rigtig, rigtig fed mega. Det er det er nummer 1 insekttype i spillet. Og det er nummer 2 kamptype i spillet. Og vi får godt nok meget energi på starten af. Hold da helt op. Og så skal jeg kigge efter, den er Weatherboost. Jeg har den på Gamepress her. 1772 uden Weatherboost og 2215 med Weatherboost. Den her er faktisk ikke super langt væk fra 2215. Det er jeg egentlig rimelig tilfreds med. Og så noget, jeg godt kan lide ved sådan en raid dag her, det er, at du kan lave rigtig, rigtig mange raids. De er alle sammen meget, meget tæt på hinanden, fordi de popper på stort set alle gyms. Og nu hvor det her rent faktisk ikke er en legendarisk, men en mega raid dag, så er de forholdsvis nemme at fange. Men jeg tænker lige, vi laver et godt kast alligevel. Tada! Excellent! 1, 2 og 3. Yes! Mega fedt! Så har vi en Heracross, vi har noget Excel Candy, vi har noget excellent kast. Der har vi så Astats. Ikke dårlig start, det må jeg sige. Men vi skal have nogle flere. Så, er vi ellers bedre at være fuldtallige og kunne give den en ordentlig gang bank. Noget af det, jeg ikke nåede at sige lige før, det var, at I ser at jeg har min Rayquaza her i starten, som jeg godt kunne have megaet, hvis ikke vi havde været så mange. Fordi så er det faktisk tæt på, at Mega Rayquaza kan tage omkring halvdelen eller sådan af Mega Heracross helt selv. Og det er jo selvfølgelig vores bedste flyvetype angriber, fordi Dragon Ascent, det her mega angreb, er afsindigt stærkt. Og med Mega Rayquaza, der kommer helt op i noget 6.000 eller andet sjov CP, så slår det jo selvfølgelig rigtig, rigtig hårdt på Heracross. Og nu hvor vi er fuldtallige, så skulle jeg faktisk godt bruge Rayquaza'en, kan jeg se. Den havde godt nok nogle lidt nemmere angreb her at overleve. Men ja, den har også nogle angreb, som flyvepokémon er temmelig ligeglade med. Må se, om vi er heldige nu, at nu vi skal have en 22 et eller andet. 22 et eller andet? Ja, 22-15 skal den være i. Ja. Men hvor den er weatherboostet, så det vil være rigtig lækkert at se sådan en. Der er en, der har en lyserød. Eller en lyserød? Ah, dog ikke. Lige præcis. Og de har også sagt, at der er en lille smule større chance for shiny i dag. Så jeg håber lidt, at når vi tager sådan to hånd fuld her, at måske vi kan få en lyserød. Det ville være hyggeligt. Din var ikke shiny. Det var min heller ikke. Så har du hørt mig sige noget lidt højere i hvert fald. Bok. En fin. Excellent. Fik du en shiny? Ej, men sådan. Tillykke med det. Ja. Det var, det var hurtigt. Sådan. Det fik den her første bold. Ikke noget Excel Candy, ikke noget lige så rød, men vi tager nogle flere. Heracross nummer 3. Og jeg håber, I kan se mig sådan nogenlunde tydeligt, fordi der er godt nok meget lys sådan udefra. Men jeg skal jo finde nogle lidt kreative vinkler, når jeg skal undgå den vind, der også bare blæser helt vildt afsted lige pt. Men heldigvis så selve optagesekvenserne er ikke så lange ad gangen. Så selvom jeg sidder sådan lidt sjovt foroverbøjet nede i hjørnet for at kunne sige hej til jer, så skal jeg ikke blive siddende så længe, før jeg kan rejse mig op, ret ryggen og komme videre til det næste. Fordi nu er vi 10, så nu giver vi den virkelig gas. Og nu bliver den rigtig, rigtig lavet banke. Jeg så ikke engang, hvor hurtigt det gik. Altså det var det 30 sekunder i det hele taget. Jeg får stadig hardest hitter. Nice.
vi leger med. Nej, det var 20 sekunder. Og nu får vi 250 candy, hvad vil jeg sige, energy. Nice. 21,83. Ikke helt fjollet heller. Bom, bom. Lad os se. Klæder en ordentlig kast. Har du fået en god en? Hvad siger din? Åh, du fik den lyserød. Halløj. Ej, må vi lige se den? Den må vi lige se. Må lige se den, Jonas. Her. Kan jeg se, hvad jeg optager? Det kan ikke faktisk se noget på grund af lyset. Kan man se den lyserød? Det kan man godt. Er du glad for den, Jonas? Ja. Ja, det kan godt forstå. Ej, hvor godt. Mega fedt. Nej, sætter lige kameraet igen. Fantastisk lys. Kan I se, hvad vi slås med? Vi slås med det her lysvær her, så vi overhovedet kan se, hvad der foregår. Nå, jeg fik også fanget min i mellemtiden. Det var det, du var god held, du lige kom med der. Nu er det altså min tur. Nu er det min tur til at få den her. Hvor er min lyserød hen? Ej, hallo. Vil du på kameraet, Nico? Den der ser meget lyserød ud. Jeg vil til at få den, Nico. Jamen, det var min tur. Han har allerede fået en. For sådan. Nå, ej, det var fint. Ved I hvad? Nu hvor at den har været så nem at tage, så bliver jeg simpelthen nødt til at prøve. Så jeg mega den her Rayquaza her. Nu kører vi den. Så mister vi godt nok måske en Excel Candy eller to. Men vi skal have mega den Rayquaza, og så skal vi altså solo den her Heracross. Det bliver nødt til at prøve. Her er holdet. Så vi har vores mega Rayquaza med flyveangreb og Dragon Ascent. Vi har to Rayquazas mere, så tre alt. Men de to andre har jo ikke Dragon Ascent. Vi har min normale Moltres med Wing Attack, Sky Attack, så altså de rigtige angreb til den her kamp. Vi har en Ho-Oh med Incinerate og Brave Bird. Og så har vi min Shadow Moltres, der har ildtype angreb. Så vi har godt nok på at give et ekstra angreb, så vi kan bruge den også til begge typer, både flyvende og ild. Men lad os se, om ikke det går med holdet her. Så mega Rayquaza kommer til at gøre rigtig ondt på Heracross. Det er også nummer 1 angriber i flyvetype til at angribe Metagross, eller også bare generelt nummer 1 flyvetype angriber mega Rayquaza selvfølgelig med Dragon Ascent. Og den skader faktisk okay meget, kan jeg se allerede. Det er noget af nogle hug, den laver med den der Dragon Ascent på Heracross. Det er egentlig ret fedt. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Cool. Den, what? Det var godt. Det er lige før, jeg tror, det kan betale sig, at jeg bare går ud og laver mega Rayquaza hele vejen, næsten. Ej, jeg synes, vi skal miste nogle af de andre Pokémon også. Nu har jeg lige gjort et hold klar til at solo den. Så skal vi ikke spille det på kun at bruge Rayquaza. Så vi tager nummer 2 Rayquaza, der her har Aerial Ace i stedet for Dragon Ascent. Jeg har ikke brugt min nummer 2 meteorit til at lave en ekstra Rayquaza Omega. Fordi jeg har haft en 98 shiny, så jeg venter lidt på en 100%. Det er lidt den, der kommer til at blive mega, tror jeg, næste gang. Og vi ved jo ikke, hvornår vi får en meteorit igen. Vi fik jo en til GoFest, og så fik vi en, hvis ikke du havde billetten, så man fik 2, hvis man havde billetten til selve GoFest. Så jeg ved ikke, om vi får en tredje på noget tidspunkt, eller om alle I andre, der ikke var med til GoFest nødvendigvis, får en mulighed for at få en meteorit. Det skal vi vel have på et tidspunkt. Når vi får den, så vi har en ekstra meteorit, kan det være, jeg kunne finde på at mega en 98 mere. Bare for at have en ekstra og lege lidt med en gang imellem. Men du kan alligevel kun have en aktiv ad gangen, så det er ikke fordi, det gør den store forskel. Men vi har taget lige omkring halvdelen af Heracross nu, kan jeg se. På omkring en tredjedel af tiden, så det ser faktisk rimelig sikkert ud, kan jeg se. Her har vi vores normale Moltres med vores Wing Attack, Sky Attack, der hygger sig og skader rimelig fornuftigt på Heracross, men altså ikke helt sammen som mega Rayquaza. Den kan altså ikke helt hamle op med det. Men den er stadig rigtig, rigtig fin. Så det ser meget fornuftigt ud. Men jeg tror også, at vi skal ud og rejoin alligevel, fordi den er ikke helt flad. Hvad er vi tilbage? 2 bagefter. Vi har normal Ho-Oh, og så har vi en Shadow Moltres her lige om lidt. Så nu kommer vores Ho-Oh med Incinerate som hurtigt angreb. Så altså bare et ildangreb, der er 1 gang effektivt. Og så har den Brave Bird som et stort angreb, der er dobbelt effektivt. Så den kommer også til at gå rimelig næst, den her Brave Bird her. Kom så, hvordan ser det ud? Og jo, det ser rimelig fornuftigt ud. Det ser rimelig fornuftigt ud i skade. Rigtig, rigtig fint. Halvdelen af tiden. Og vi har kun taget omkring en fjerdedel mere. Og jeg kan godt se, at Rayquaza er suverænt bedre end mange af de andre. Både selvfølgelig, fordi den har dobbelt flyveangreb, og fordi den er mega og 6000 CP og alt muligt. Men jeg har ikke fortrudt. Jeg tror stadig godt, vi kan stadig godt nå det, kan vi ikke? Jeg tror stadig, vi kan nå det. Vi har jo en Shadow Moltres lige om lidt, der selvom den ikke har flyveangreb, tror jeg stadig skader næsten lige så meget som Ho-Oh'en her. Med sin Brave Bird angreb. Det kommer godt at have lidt tid til gengæld. Jeg kan se, at det har taget 4 minutter indtil videre af den her optagelse. Nå for sandt. Det kan være, at jeg skal spare et raid væk. Jeg havde ellers optaget 4 raids, tror jeg, på både dansk og engelsk. Det kan være, at jeg skal skære den ene app fra, for at få det her solo med. Så jeg ikke vender med at få en 20 minutters video, fordi det er jo trods alt det samme, vi laver hele videoen. Her der soloer vi bare. Her er vores Shadow Moltres, som vi giver den super duper gas med.
Nice. Kan jeg se. Får den noget overheat, får vi brændt den lidt af. Jeg siger timeren, og vi har stadig en tredjedel af tiden tilbage. Det ser fornuftigt nok ud, men jeg kan se, at min Moses overlever ikke hele kampen. Hvad har vi at lege med her? Så skal vi ud og have Mega Rayquaza klar igen. Så kan Mega Rayquaza vel slutte kampen, kan den ikke det? Ja, skal noget Max Revive, bare for at spare lidt tid, nu vi er alligevel en lille smule under tidspres. Og så har vi Mega Rayquaza en kørende en gang til. Den skal nok gøre det rigtig godt. Hvad foregår der her? Det kaster vi lidt flere greb, end spillet lige kan følge med i. Det ser altså lidt spøjst ud. Så hurtigt lader det altså ikke Dragon at sende det op. Det ville gøre den rimelig voldsom, den bare var sådan en maskinkanon. Så får den livet tilbage igen. Ej, har I set, på Heracrossen, den tager skade. Og så får den lidt liv igen bagefter. Det ser lidt fjollet. Men okay, vi klarer den. Og vi klarer den i rimelig god tid, kan jeg se. Vi har stadig 50 sekunder. Sådan, cirka. Tilbage igen. Nice. Så klarede vi den der. Det ser rigtig, rigtig fint. Okay, så lykkes. Yes, vi solede en Heracross. Sådan. Og nu kommer blæsvejret. Men det var pænt af blæsvejret. Og lige vent lidt. Åh, for sådan. Inden at... Det var pænt at vente med det blæsvejr. Til jeg lige blev færdig med det meste af optagelsen. Skal jeg lige fange den også, skal vi ikke det? Jeg kan godt se, at vi Final Strike, så du prioriterer den over Hardest Hitter. Jo, jeg synes ellers Hardest Hitter er sjovest. Ah, dog ikke en shiny. Vi skulle ikke have en shiny til belønning. Dog ikke. 21,72. Det er sådan okay. Den excellent der, så var tilgængelig lidt mere end okay. Den var rigtig nice. 2, 3. Sådan. Bonus. Så fik vi den. Vi får noget XL Candy. Ja. Der er vi på 2.500 energi. Hold op. Om ikke det lykkedes. Ja tak. Shiny Heracross. Godt nok med lidt lave stats. Men jeg tager den. Det bliver måske en god lucky trade. En eller anden fin dag. Ej, hvor nice. Den må vi lige lave et ordentligt kast på. Jeg kommer lige her. Kan vi lave et ordentligt kast på den her? Kom så. Skal vi da til angreb igen? Kom så. Kom så, Heracross. Angreb. Yep. Super godt. Så bliver du bolden, gør du ikke? 1, 2 og 3. Ja tak. Bonus. 2 XL Candy også. Nice. Hvad siger vi så? Yep. Godt nok nogle skraldstats. Men hold nu i det. Det er lige bare, vi fik shiny. Yes, var det godt. Det er bare, ja. Det er bare det vigtigste. Sådan. Men... Det går nok ikke dem, vi skal mega. Fordi jeg har gemt en fra GoFest. Som I måske kan huske. Hvis I kan se den endnu, så kunne det være, at jeg skulle poppe den frem på skærmen. Måske anbefale det sidst. Men jeg har 100% lucky fra GoFest. Så det er selvfølgelig den, vi mega er. Så den får lige en tur. Hvad stod der? Stod der 4.000? Jeg har ikke noget at sige til, at det er vores bedste insekttype angriber. Og vores nummer 2 kamptype angriber. Mega Heracross. I Pokédexen. Ah, den er altså sej. Jeg kan faktisk virkelig godt lide det her design. Den er faktisk sådan meget sjov. Den ser både lidt skræmmende og lidt sød ud samtidig, faktisk. Ej, hvor nice. Så hvis I synes, at det var fedt med noget Heracross og noget Mega Heracross og noget shiny, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på. Ellers vil jeg selvfølgelig sætte pris på, hvis I tjekker nogle af de videoer ud, der popper frem på skærmen. Det vil være rigtig, rigtig nice. Jeg håber, I fik en god tur. Håber, I fik noget Heracross. Måske en shiny. Det kunne være lidt hyggeligt. Ved i kommentarer det. Ellers må jeg have en rigtig, rigtig god dag. Og vi ses i næste video.